Pilligt eller perfekt. Pilligt eller perfekt. Og drenge, som kan man sige pinlighedens ambassadør, så viser jeg nu nogle klip, og så er det jer, der skal afgøre, om de er pinlige, perfekte eller helt af helvede til. Okay. Og det kommer til at foregå ved, at I viser det her skilt, hvis I synes, det er perfekt. Okay. Hvis I synes, at det er ja, den her, det er tokrummende, har jeg, så ser det ned, så kan man tage det her skilt op. Okay. Mm. Ja, tak. Og endelig, hvis I synes, at det klip, I skal se, er så udulig, at I får lyst til at prikke jeres egne øjne ud med en gaffel pinligt, så kan I bruge det her skilt. Okay. Sådan en følelse har vi slet ikke i kroppen længere. Nej. Er det rigtigt? De bånd er simpelthen fuldstændig... Alle nervebanerne er skåret over. Vi sidder bare helt... Og dog, jeg kan sige, jeg har set klippene. Okay. Mm. Og jeg kender dem. Det første, vi skal se, det er fra Roskilde Festival. Hvor nogle af jer, der var på festivalen i år? Hej. Nej. Du er ellers meget musikinteresseret stadigvæk. Det er jeg meget interesseret i musik, men den klippede lige... Men camping, det er ikke dig? Nej, men det er noget med jord og mudder og fremmede mennesker. Det kan godt give mig lidt angst. Og urinstøv også. Det kan jeg godt lide. Det kan du godt lide. Der er jeg meget på. Så er det måske her, du bliver rigtig glad. Ja. Fordi indslaget, vi skal se nu, det handler om et forsøg, man lavede på Roskilde Festivalen i år. Det er, hvor man genbruger festivalgængernes urin. Så samler man det sammen, og så smider man det ud på nogle marker, på nogle humlemarker. Og så høster man humlen om et par år, og så teknisk set er humlen i øl, men så skal drikke man på produceret af festivalgængernes eget pis. Hmm. Spørgsmålet er nu, når I skal se det her indslag, om det er pinligt eller perfekt, og det er manden, der ryster de sidste dråber ud af kalorier, I skal afgøre, om det er pinligt eller perfekt. Okay. Og jeg har spurgt en del af Roskilde-gæsterne om, hvad de synes om den her idé. Hvad synes du om øl lavet af pis? Pisøl, det er, synes jeg er fint. Han bliver også taget i en toiletmæssig situation, kan man sige, ikke? Jo, altså det du leder efter, det er jo lidt, hvad laver han egentlig med den hånd, ikke? Det kunne også være det, tror du. Vil man stå og gokke på løje? Det er ikke første gang, tror jeg. Nej, du mener, det er set før? Ja, det har jeg set mange gange før. Ja. Altså, jeg synes, jeg er fint. Ja, hvad siger du, Frank? Jeg synes, det er godt, at han ryster den. Det synes jeg da også. Det er da det eneste rigtige at gøre. Ja. Jamen, altså, han går da også så løft skiltet op. Det er da pinligt, hvis der bare vendt sig om, og den er drøbet ud over det hele. Og det har været... Det er da godt. Vi det er rigtig pinligt. Jamen, så er det perfekt. Jamen, jeg synes, det er genialt. Det minder mig jo lidt om astronauter. Altså, når de er i rummet, så er væske jo en værdifuld vare. Og der har jeg da læst, at deroppe, der tisser de i små flasker, og så renser de jo altså, ligesom urinresterne væk, og så har de den rene væske tilbage, og den drikker de igen. Altså, han drikker sig den her? Ja, Andreas Mogensen har drukket sig eget tis. Højst sandsynligt. Det hører vi alt for lidt om, men det er formodentlig sket. Det var en af grundene til, at han blev astronaut. Han har jo dyrket det mange år. og nu fik han ligesom astronaut-overbygningen, og det hjælper gevaldigt på det. Jeg kan sige, først tidsdrikker, så astronaut. Det er sådan lidt den måde. Han er medvært på næste tirsdag. Og der vil jeg simpelthen spørge ham ad, og høre, om det er sådan, det forholder sig. Og der skal du lige have den der gel med også. Præcis. Der, inden jeg trykker Andreas' hånd, som man siger. Nu skal vi have fat i næste klip i pinligt eller perfekt. Morten Resenjam. Han er vært over på aftenshowet over på DR, og der har han besøg af den dejlige sangerinde, danske sanger, der hedder Cecilie Nordby, til et hyggeligt og et ekstremt velresearchet interview. Her snakker lidt om alle de Grammy'er, som Cecilie har fået igennem sin karriere. Pinligt eller perfekt interview? Men du har jo vundet en masse Grammy'er, blandt andet gennem tiden, og en af en pæn del, i hvert fald en håndfuld. Nej. Det har jeg ikke. Du har fået en. Det er rigtigt, du har fået en. Nå, det var mig. Det er jo rigtigt. Eller, altså, det kunne også være sket for mig, det der. men altså, hun har jo aldrig ret beset vundet en overhovedet. Hun har fået tildelt en, og det er en Grammy, ikke? Ja. Pinligt eller helt perfekt, eller... Nej, jeg vil sige, det er en tårkrummer, ikke? Okay, vi skal kunne komme videre derfra. Ja, det vil jeg give dig ret i. Men det er tårkrummer. Det er sgu ikke så godt. Men det er jo også det, vi godt kan lide, jo. Ja, det kan vi jo. På mange måder er det både pinligt og perfekt. Så vil jeg elske det næste klip, fordi det er måske alle tre ting, der bliver samlet en smuk buket. Fordi at Resenjam bliver siddende der, og det samme gør Cecilie. Og han har så tænkt sig at lave en quiz med hende nu. Og det er en quiz, hvor hun skal gætte, om en sang er skrevet af Miles Davis eller Britney Spears. Ved I, hvem Miles Davis er? Ja. Kan I huske, at I må ikke sige det, hvilket instrument han var kendt for at spille? Ja. Super. Britney Spears kender jeg også. Ja. Super. Godt. Så læg godt mærke til instrumenteringen i sangen i quiz-eksemplet her.
Jeg har et par sange, hvor jeg enten nævner titlen eller et lille uddrag fra fra teksten af en sang. Så skal du så gætte, om det er den ene musiker eller den anden. Jamen, lad os nu prøve at se. Okay. Det er sangen Don't Blame Me. Er den lavet af Britney Spears eller Miles Davis? Det ved jeg sørme ikke. Vi kan også bare høre. Jamen altså, ja. Skal vi lige prøve at høre svaret? Miles Davis, og den er fra... Ja, jeg har ikke engang skrevet årstallet ned, men den er... Men det var jo ikke Miles Davis, der spillede der. Det var det ikke det? Nej. Nej. Det var måske... Hvordan kan du kunne høre det? Cannonball Adderley, fordi han spillede jo ikke trompet. Ja. Kunne du ikke høre det? Jo, det kunne godt høre. Ja. Altså, for det var jo saxofon, der var på det nummer, de så havde fundet, og ikke en trompet, som Miles Davis jo var kendt for at spille. Ja. Det er jo et godt program, det der. Jamen, det er et dejligt program. Har I det derinde på listen? Nej, men altså sådan en sekvens der, det er der sådan noget, man har lyst til at se. Men spørgsmålet er, om det er helt perfekt, pinligt, eller man har lyst til at hive gaflen frem. Jeg må sige, at det er en dobbeltfejl i det program, åbenbart. Jo, ikke? Ja. Så er vi altså over i gaflen. Du havde fyret nogen, hvis det havde været på din redaktion på et program. Ja, er du sindssyg, mand. Hvis jeg havde siddet som værd. Og nu, man må også sige, at han er usædvanligt dårligt begavet selv, jo. Ja, og det er en, altså, og det er en undskyldning. Og det er en undskyldning, ja, det er klart. Ja, bestemt. Ja. Og derfor er det faktisk... Jeg vil sige, det er meget godt, men så, altså, hvorfor ved han ikke noget selv, jo? Ja, altså, et af en researcher ikke har gjort sit arbejde, men man må sgu da godt lige selv tænke sig om. Ja. Jeg er rasende. jeg føler virkelig med ham. Du føler med ham? Jeg ved, det var mig, der blev fyret. Altså, på en eller anden måde. Ja. Jamen, kan vi give ham sådan en her? Er det sådan en dobbelt en der? Hvor man hiver et øje ud, og så siger man, perfekt. Ja, perfekt. Ja. Men det kan også være, at I hiver et øje ud hver nu, fordi at, nu skal vi se det sidste klip med Morten Ræsenjam og hans medvært Ulla Essendrop i selv samme aftenshowet. Fordi nu skal det ligge op til et flot indslag om Spice Girls. Spørgsmålet er, om det er pinligt eller perfekt? Spice Girls, og dem er der sikkert rigtig mange, der kan huske. Hvad med dig? Kan du... Ja, det kan du tro. Altså, dengang de brød igennem... Jeg var jo professionel danser, da jeg var ung. Så dengang de brød igennem, der brugte vi deres musik rigtig meget til at undervise med, fordi børnene kunne enormt godt lide det. De synes, det var sjovt at efterligne de der moves, som de her fem sejre... Efterligne. Ja, lige præcis. Efterligne det, de gjorde i videoerne. Og det så sådan her ud. Nå, Frank. Ja, så kan I godt hive et øje ud. Okay. Følsomme unge mand, hva'? Ej, det var meget voldsomt. Ja. Hvad siger du, Kasper? Er der et fjerdeskilt, hvor man kan kløve? Ej, jeg vil så sige, at jeg kan jo ikke lade være at synes, hun er helt skønt, når hun danser hende der. Ja, for jeg synes, jeg har set noget, der minder om det. En eller anden, vi var ude en aften ret sent. Det er jo Ræsen, den er galt med. Ja, for vi var ude ret sent en aften, hvor der var en pige, der lignede hende der, og vi satte nogle dollarsedler i trusen på hende. Jeg synes, det er... Men vi møder hende også i Odense en gang, hvor vi har en rigtig god snak med hende. Hun danser helt vildt, ikke? Ja, dejligt der på torvet midt på dagen. Men ham der, altså... Det er jo ham der med bukserne, lidt høje bukser der, ikke? Det er jo der, den er galt. Ja. Og man kan jo også sige, vi har jo brugt Ræsenjam mange gange her i programmet. Man kan sige, at nogle gange skal man måske også bakke lidt op i indholdet, i stedet for at gå. Man må godt sige nej nogle gange, når redaktionen får en virkelig sjov idé. Så er det, man må godt kunne sige, det stopper vi simpelthen. Jeg skal ikke danse, og jeg skal høre det heller ikke af for højtalede bukser på. I det hele taget skal jeg bare noget tøj på, hvor jeg ser lidt perfekt. Eller i hele taget, så skal jeg måske lave noget helt andet end tv. Det er som om, der er nogen på redaktionen, der ikke kan lide Ræsen. Ja. Han har en fjende på redaktionen, ja, der skriver nogle forslag ind, og Ræsen opdager det ikke, før det er for sent. Det er først, da han danser rundt, der det går op for ham. Hvad fanden er det, der sker? Du mener, Frank, nu der er en rat. Der er en rat on board. Ja, det er jo synd for ham. Hvad hedder manden? Han hedder Mikkel Fønsgaard. Okay. Ja. Det er fordi, jeg har ikke set ham før, tror jeg. Nej. Han var værvært på TV2 tidligere. Det var... Har jeg siddet og kaldt ham Ræsen nu i minutter? Det er derfor, jeg prøver lige at... Du kalder ham Ræsen. Det er Ræsen Jam.